Send den næste ansøger ind. De har set vores annonce. Dame til PR. Søges, de ved, hvad der kræves. Ja. Der står her, fri hver lørdag, det kan jeg. De føler dem egnet. Kender de noget til PR? PR, ja, for Rathnow, ham kender alle. Ja, det er nu ikke den herre, vi firmaet tænker på med PR. Nej, vi stiler højere. Nå, jamen, jeg kender også godt den anden. Ja, for jeg abonnerer derinde nemlig. Åh, han var storartet i GDT. GDT? Ja, jeg troede, de yndede forkortelser. Gustav den tredje. De søger ansættelse i et moderne firma. Så må de virkelig vide, hvad PR er. PR er. Vi har noget med at prutte på varerne. Nervecentret i et hvert moderne firma er PR. Public Relations. Nå, ja. Afdelingen, der beskæftiger sig med reklame, prognose og marketing. Og en masse ting, det er lige noget for mig her. Jeg sagde marketing. De så også i vores annonce, at vi søger en EDB-specialist. EDB, ekspedit dansk brunette. Jeg kan sige, at jeg gætter alle forkortelser. Ja, EDB er et system. Har de hulkort erfaring? Om! Jeg får så mange hulkort hver den første, at jeg er perforeret som en svejseost, når jeg... Vi skrev også i vores annonce, at den dame, vi søger fuldt ud, må kunne beherske en IBM-maskine. Åh, de kan være ganske rolig. Jeg har kørt DKV. Og med DSB i flere år. Jeg er medlem af FDM og KD. Og KDAK. De vil kun de akvagivende kører. Og så er jeg medlem af HK. Hvad betyder så HK for dem? Hvad HK betyder, det skal de nok få at vide, når jeg først bliver antaget. Bogstavernes orden er ikke ligegyldig. Er de HD'er? Nej, jeg er TG'er. Forstår du, jeg tilhører tøsegruppen. Jamen, jeg er opflasket med ABCD. Med vitaminer. Ja, det er nu ikke selve elektronhjernen, de vil få med at gøre, men den bekendte IBM. Ingen i forretningslivet kan undvære IBM. Nej, det er ligesom med BHN. Jeg siger, at jeg har regnet den ud. Den med IBM, indskrænkede brystmål. De vil i PR komme ud for økonomiske og politiske problemer. De kender vel LO? Nej, men jeg går ud fra, at LO betyder løn omgående. Og det meste af det skal så gå til ATP, alderdommens trøstpræmie. Med hensyn til vores udenrigske affærer, kender de vel forskel på EFTA og FM? Ja, det er soleklart. EFTA betyder England forhøjer toldafgifterne, og FM, det er Flemming Madsen. FM er fællesmarkedet. Hvor står de selv? Jeg står her lige nu. Jeg mener politisk. No. Tilhører de V og K? Virkner krav, nej. De har en forbløffende bogstavviden. Ja, når man læser BT og ser TV og hører Danstrup tale om OECD og DDR og CDU og CSU, så forstår man til sidst ikke en SKID. Der er dog visse ting, man burde vide. Ja, det er der. Sig mig, ved de, hvad ACTH betyder? Det aner jeg virkelig ikke. Nej, men det burde de vide. For det er et hormon, der dannes i hypofysens forlap. Ja.
Det handler vi ikke med. Nå, det var kedeligt, for det er så godt mod ledigt. Ja, de spiller udmærket komedie. De skulle vist hellere søge ind ved teater. A, B, C for eksempel. Der har man indført STM-systemet. Så, STM? Nå, smid tøjet, master. Tak, tak, tak. De aborterede efter en kreativ højre hånd til direktøren, ikke sant? Jo. Så kan de være så venlige at hilse ham fra hans afhuggede højre hånd og sige HKRMNSG. Hvad betyder det? Han kan redde mig noget så grusomt. Thank you.